Mod. Vi har brug for meget mere mod i dansk erhvervsliv. Modet til at række hånden op, når vi har brug for hjælp. Modet til at sige ja og nej. Modet for at vise præcis, hvem vi er som mennesker. Og modet til at træde uden for komfortzonen og gøre noget, vi nødvendigvis ikke har prøvet før. Men når vi tager modet i den ene hånd, så tager vi unægteligt sårbarheden i den anden. Og når jeg taler om sårbarhed, så må det ikke forveksles med skrøbelighed. For når vi er skrøbelige, så er vi bange for at gå i stykker og tror, vi skal bygge en facade. Hvorimod når vi er sårbare, så ejer vi vores følelser, vi er autentiske, og vi viser, hvem vi er. Jo mere vi kan få mod og sårbarhed ind i dansk erhvervsliv, jo mere vi er i stand til at skabe organisationer, hvor der er godt for mennesker at være. Og de steder, hvor der er godt for mennesker at være, hvor mennesker kan trives og være hele mennesker, jamen der er det også lettere at skabe gode resultater. Og hvem er ikke interesseret i både at skabe virksomheder, der er gode for mennesker, og hvor vi kan skabe gode økonomiske resultater?